Hej og velkommen til ind. I kan nok se hvad. Jeg har købt en mega fed kuglemaskine i Fortnite, og i dag skal vi lave en Fortnite video. Og undskyld hvis kameraet ryster lidt, det er en kamerastand, der er meget skrøbelig. Det kan godt gå lidt, altså galt nogle gange. Så. Men jeg hopper her, yeah! Og jeg har fået det her kyllingeskin jo, og jeg er virkelig glad for det. Det kostede 800 V-bucks. Og så har jeg også lige købt ballepasset, så skal nu blive level 100, jeg er kun level 71, ikke? Jo, men det skal vi nok nu på et andet tidspunkt, ikke? Ja, men hvis I ved, hvor lang tid der er til næste sæson, så må jeg gerne lige skrive ned i kommentaren, hvis I vil det. I kan se, at runden starter lige om lidt. Og jeg havde jo skrevet i kommentaren, at jeg ville lave nogle Fortnite-videoer, og så tænker jeg, jeg lyver ikke, når jeg siger sådan noget. Jeg mener det faktisk, så nu er vi inde i Fortnite. Jeg håber, I kan se ordentligt. Jeg er stadig ikke god til at filme, det er derfor, jeg bruger kamera. Og jeg er så glad for de visninger og likes, I har givet en anden Fortnite-video med sang på. Det er så taknemmelig for. Det skal jeg bare lige. Vi lærer med daily bøgel, skal vi ikke det? Jo. Så har jeg også fået de der ting på mine hænder. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Hvorfor ved jeg ikke det? Nå, det er lige meget. Så har jeg fået den her virkelig fede glider, som I kan se lige om lidt, når den popper ud. Er den en af os? Jo, det synes jeg. Men altså, det er fedt, virkelig fedt at være tilbage og spille mere. Det vil jeg bare lige sige. Ja, I kan godt se, hvor de chillukender. Shield, det er altid godt. Måske skulle lige tage sådan noget. Og undskyld, hvis det larmer lidt i baggrunden. Det er fordi, jeg spiller på computer, så taster den larmer. Ej, lad mig nu tage mit shield. For helvede. Shit. Det var dumt sted at tage shield. Jeg tænker bare, at vi popper ind i det næste game, ikke? Det må jeg undskylde. Det er sådan. Vi trykker bare lige hurtigt op. Det kan godt gå lidt tid. Men vi kan godt vente lidt, ikke? Imens skal vi gerne på mappet og se min første. Den der. Tille Towers. Hvor er det så lige, at den er der? Så lander vi i Tille Towers næste gang. Vi er allerede. Yay! Du kan nok lige se mit hænder. I kunne også se, at jeg blev nagt af hende den anden. Hun var okay god, men altså, det var også lige fordi, jeg sad og så shield, så jeg ikke så sådan her. Ej, er det bare en dårlig undskyldning, eller er det bare mig? Prøv at se, jeg har et fucking godt aim. Eller undskyld, jeg bander, virkelig. Jeg har et godt aim. For ham der. Pumper ham der. Pumper ham igen. Jeg har... Altså... Ja, det kan jeg se, når jeg er færdig. I kan se mit skins og inde i mine ting, når jeg er færdig. Og hvorfor ryster mit bord så meget? Pisse i sig. Og vi kommer ind lige om lidt. Den er næsten fuld. Den her, det er min yndlingsgun. Den her, jeg har på nu. Prøv at se, hvor hurtigt den bare skyder. Jeg kan bare... Og så har jeg købt der hackskin til 300 til min guns. Så det er meget nice, synes jeg. Altså, hvis jeg skulle sige, at jeg har set lige, hvor meget skader den egentlig hovedet. 68, og nu skal jeg forskelligt. Og nu hopper vi op og nakker dig. Bam. Bam. Ej, nej. Ja, sidste skud. Nej, det missede vi. Det var ærgerligt. Virkelig ærgerligt. Ja, jeg stikker meget. Men det kan ske jo. Fuck, jeg fik et joke. Undskyld, jeg siger fuck hele tiden. Jeg ved det ikke. Det er bare en vane for mig. Sorry. Jeg er så ked af det. Jeg er så ked af det nu. Jeg kan godt lyde lidt mærkeligt, fordi jeg er lidt hæs. Og hvor var det, vi skulle lande? Kan I huske det? Tinder Towers. Netop. Så, altså. Jeg er ikke så god til det der med at bygge og sådan noget. Det vil jeg bare lige sige. Ej, vi lander bare herovre i Gideskyldene, til det tager os der alt for mange mennesker. Det er der også her, men det er lige mig. Det er bare godt med mange mennesker, så er der flere kills. Og min killrekord, den er faktisk 11. I må meget gerne skrive jeres killrekord ned i kommentaren, hvis I har lyst til det på videoen. Killrekords. Jeg skal også nok også lave en video, hvor jeg læser kommentarerne op.
Ham der skal vi ikke lige blive en ægte af. Jeg har givet ikke nok. Og hvor pickaxe og sådan noget. Lige nu. Det er det dummeste, jeg kunne gøre lige nu. For hvis man taber en pickaxe slåskamp, og jeg bliver irriteret over at stå der. But. Gud, hvor er det gået væk, din bot? Fuck! Undskyld, nu ser jeg det sgu igen. Hvad fanden? Ja, tak. Og en god grund, faktisk. Ja, vi skal væk nu. Jeg skal bare væk. Offer. Jeg fik et kæmpe chok der. Åh, jeg gjorde. Jeg skal bruge den her spam gun. Og spam sådan det. Kaster vi lige væk. Vi skal lige ned, og jeg er så bange for at dø. Fordi jeg gider ikke at starte video. Starte mit game op, og jeg gider heller ikke at vente. Skriv lige ned i kommentaren, hvis jeg gider at vente. Det er ret kedeligt. Min yndlingsgun! Så skal vi også lige poppe noget shit, og det gør vi her. Det gør vi i stedet for den der dropper lidt om noget. Ej, der er folk døde. Jeg har et kæmpe chok i mokke lige nu. Skal vi drikke? Okay, man kan building jo. Ja tak, død. Et stykke skill til det me. Ja tak. Spam på SMG. Hvad tænker de? Nej, det er bots. Ej, hvor er det irriterende. Hvis jeg dør til bots nu, ikke? Så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Så må jeg meget gerne. Hvis jeg dør til botsen nu, så må I gerne skrive ned i kommentaren, jeg drømmer til forhånden. For jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg gør, hvis jeg dør til de her boss. Jeg skal bare ikke dø til de her boss. Pickaxe boss. Jeg dør til en bot. Det ved jeg ikke lige, hvad vi gør med. Vil vi starte game til? Vi vil gerne spille mere, ikke? Jo, så lad os spille mere. Men, ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det om en gun. Jeg skulle have taget en gun! Hvorfor er jeg så tom i gud, altså? Jeg skulle have taget en gun. Ja. I må gerne skrive jer dog noget i kommentaren til Fortnite. På grund af, at jeg er død til en bot. Bare skriv det i den her video. Det der skin. Det vil jeg sygt godt have. Det får jeg, når jeg bliver level 100 battlepasser. Så efter det her game, så tænker jeg, at vi simpelthen hopper ind og tjekker min skin. Og det kan også være, at vi kan spille et eller andet. Lad noget proper game eller noget. Så dum. Ja, okay. Det er den her gun. Altså, den skal jeg bare skyde på den måde. Vi går efter en sejr, gør vi ikke? Ja, vi gør. Det er godt. Ikke sandt, Viggo? Ja. Vi går efter en sejr. Og sejren, den bliver et crown ring. Ej, vi får bare en crown ring. Hvis vi, jeg har været en fra at vinde et solo game før, hvor det var mig mod en anden, og så skulle man gå en lade. Lige når jeg var en fight med ham, og så vi var tæt på en anden, så du ved. Daily Burger, skal vi lande der igen? Så tænker jeg, der skal ikke noget andet. Ja, der kan jeg godt. Og I må også gerne like videoen, hvis I kan lide mit kyllingeskin. Altså, nogle gange ikke. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt. Nogle gange har jeg lidt svært ved at spille, når jeg ikke har min headset på. For det har jeg ikke. Jeg skal jo snakke med jer. Så. Og 100 personer er i en game edition, der er det. Eller alt. Ja. Det er bare mig, Viggo. Er det sjældent, der er 100 personer i en game? Nej, det ved jeg ikke mere. Okay. Jeg har i hvert fald en OP SMG her. Og den kan vi lige nok ind. Bam. Har hun noget, vi kan bruge? En pickaxe er lige. Det tror jeg ikke lige, vi skal forsøge det der. Det sker ikke der. Jeg flygter nu, fordi ellers så spilder vi videoen på det her. Tag en zipline og kom væk. Tag en zipline. Jeg kan ikke finde ud af at sige det, mand. Fuck. Ej. Jeg er så færdig nu.
Nej, det er sgu ikke. Jeg har en tank. Jeg bliver nødt til at tage den her tank. Jeg ved godt, det sidder til, at jeg hader tanks sidst på. Hvordan jeg synes, det er for nemt at vinde igen med tank. Altså, man kan bare dræbe dem. Nu synes jeg lige, vi skaffer lidt robots af vej i hvert fald. Det kunne være meget dejligt, hvis vi lige kunne gøre det. Gider du godt at gå væk? Bot. Jeg dræber dig med min tank. Godt, det er bare min mus, der klikker sådan en meget rundt. Ja, godt. Du kan ikke gøre noget uden tank. Måske kan jeg skade den lidt, men det er ikke så meget. Godt. Vi er færdige. Jeg håber, der er en medkitboks et andet sted. Ja, så. Vi hiler lige hurtigt her. Det bliver simpelthen nødt til. Jeg ved godt, det er et virkelig, virkelig dumt sted at hele. Skriv lige ned i kommentar, hvis det er et dumt sted at hele. Jeg ved godt, I skal skrive meget med i kommentarer. Men jeg behøver ikke at skrive ned i kommentar. Bare hvis I synes. Jeg ved godt, vi tog siden før, hvor vi døde her. Men nu går vi sgu lige med. Bare hvor vi ikke dør. Lyder det ikke som en god idé? Jo, det lyder som en god idé. Tak. Og en medkitbox, den tager vi. Hvad fanden? Hvorfor tager jeg en midt ude i det blå? Der er alligevel ikke nogen lige her. Jeg tænker ikke, der sker så meget. Nej, det gør jeg ikke. Lad os komme videre. Hvad sker der? Okay, den lægger lidt nu. Det er lidt irriterende. Jeg synes, det er virkelig fedt, at man kan sprinte og kravle sådan op i ting. Det er meget nice. Vi skal også lige farme noget træ, det skal vi huske, fordi man kan bygge i det her. Altså bygge. Siger jeg ikke. Det er bygge. Bygge betyder bygge. Så. Ja. Nu er lidt mere træ. Vi skal også lige farme den der. Det er virkelig undskyld. Jeg sagde den der lyd, det var. Der er noget, nogle gange jeg gør, for jeg har lavet med en hals. Så det er godt at få træ. Vi har over 200 træ nu. Vi bygger over 20. Vi skal kunne bygge mere. Vi skal også bruge noget sten her. Altså. Det holder også bedre. Godt. Men når det er hende, jeg er der. 48. Vi går efter zonen lige om lidt. Vi skal bare lige gøre det her. Det er så sjældent, at jeg spiller solo. Så det har ikke noget at gøre normalt. Normalt der spiller jeg squats med fremmede mennesker, jeg ikke kender. Fordi squats, der har man lidt flere teammates til at tage ens re-record og hjælpe en, hvis man dør. Så skal man ikke starte på en ny game. Så det synes jeg er meget dejligt, at man sådan ligesom kan gøre det. Vi skal have en anden form for en pump. Med et stort sigtekorn, en anden form for en pump. Med sådan et stort sigtekorn i der. Okay, jeg ved ikke, hvad det hedder. Lad os lige lave. Der er også godt sand. Det plejer der at være. Nå, det er nok et af de andre huser. Damn, vi fik den her. Det er sådan her, jeg mener med snit der sigtekorn. Sådan nogle der guns, de skader altid meget. Og det er godt. Og det her var min yndlings. Så det var helt. Vi går efter zonen nu. Det er lidt. Der bliver bygget. Fuck, nej. Undskyld. Hvad nej, jeg ved det godt. Det er meget rart lige at vide, at de sådan, hvor de er. Og sådan der er lidt lille bitte smule creepy, hvis du ikke forstår, at jeg bare stod og skyde folk hjemme. Men vi dræbte ham da. Eller hende. Det ved jeg ikke. Det finder vi aldrig rigtig ud af. Sådan der. Den har lidt flere skyde end den anden her. Så den har vi lige på os. Man skyder ikke lige så hurtigt. Det er jo ikke problemet. Vi skal bruge den, der skyder hurtigt. Derfor der. Åh, vi er på top 37 nu. Det er bedre end før, og alle de andre gange er vi enige. Ja. Det tænker jeg bare, at vi er enige om.
ligger ikke det? Jo, det tænker vi. Det gør dig. Okay, vi har virkelig okay træ nu. Vi farmer lige der træ her. Det står her. Jeg ved ikke, altså... Jeg ved ikke, hvad de her guns hedder med det her store sigtekorn. Men vi kalder dem bare gunsene med de store sigtekorn. Så man smidt fire kantes korn. Som den her har. Prøv at se sådan et der. Vi kalder dem bare de firkantede guns. De skader meget, og dem har vi brug for. Til, hvis vi sådan ligesom skal... Åh shit, jeg har dårlig aim lige nu. Det er ikke godt. Men det er fint nok. Det er fint nok. Vi er overlevet. Det er fint. To kills. Vi går videre med to kills. Det er da ikke dårligt, vel? Ah, nej. Vi skal også lige fyre lidt. Der kommer en zone her. Der er ligesom helst ikke meget om os. Vi går lige her. Skynd os at tjekke, om der er noget guns eller noget. Skud til guns, den skal jeg bruge. Jeg ved godt, det er virkelig dumt at gøre det lige nu, men vi skal bruge nogle skud til guns. Den her skal jeg have, det er vigtigt. Jeg skal bruge tre af. Jeg ved ikke, hvor de andre er med. Men der var en der. Jeg kan komme i front og skære mig mod, ja. Så man kan se, at vi må blive med mappet heroppe. Ud til siden her. Så skal vi passe på, at jeg kan skud imens. Men ja. Åh, jeg gik imens. Den er trickshot. Lad os lige kigge, om der ikke er nogen top flash og så. Det var der tilfældigvis. Selvfølgelig var der ikke det. Åh, typisk. Jeg har også fået den her pickaxe fra bellepladsen. Er den ikke nice? Det synes jeg i hvert fald ikke nok. Vi skal også bruge en gun, der kan sigte sådan. Okay, men det er jo godt sigt. Det går sådan en lille gun, der går sigt. Hvorfor ved jeg ikke, hvad nogen af de der guns hedder, jeg så irriterende? Sådan der. Er det jo... Ja. Så. Det vi må lige flygte lidt ind mod solen, så man ikke kan se stormen. Vi skal blive ud af, at jeg kan se på stormen. Måske er ikke den, der får så mange kills, men killrekord er 11. I må også gerne skrive, hvad jeres killrekord er. Det har jeg sagt, men hvis nu I skulle være lidt video, så kan jeg skrive det. Men i hvert fald, håber I ser noget på min video. Det ville gøre mig så godt. Ej, blev skudt efter. Jeg blev skudt efter. Jeg ved ikke hvor... Ej, jeg blev skudt derovre. Jeg gider ikke gå i fight nu. Jeg vil hellere prøve at gå fight senere, når det sådan er lidt mere vigtigt. Ej, det er missiler. Det er missiler. Jeg skal væk. Vi skal sådan bare, okay, væk, okay. Ja, den er væk. Vi skal 100% væk, okay. Missiler. Seriøst. Gange lade være med at sende på missiler imod mig, det er ret creepy. Nu går vi hen til Temple Towers, og så håber vi. Vi er på en top 19. Er det ikke virkelig godt? I forhold til det solgame, så tænker vi, at vi har overlevet længe. Har vi det? Jo, det har vi vel. Altså, jeg har selvfølgelig ikke stoppet helt med at spille Roblox. Og lave Roblox-videoer. Jeg spiller stadig Roblox, men jeg ved ikke, om der kommer så mange Roblox-videoer mere. Men jeg spiller Roblox stadigvæk. Bare wow. Så Roblox er stadig virkelig godt spil. Det er et af verdens mest populæreste spil, så... Selvfølgelig spiller jeg stadigvæk. Roblox eller Roblox. Altså... Jeg tror ikke lige sådan i forløbet, jeg står på med at spille Roblox. Så der kommer selvfølgelig stadig pitchmate-videoer og sådan noget. Jeg ved ikke, om der kommer flere sammen med ham der Alex, vi lavede sammen med en gang. Jeg ved ikke, om der kommer flere. Det gør mange. Jeg ved faktisk ikke engang, om der kommer flere Roblox-videoer lige her i forløbet. Nej, der er en derovre. Nej, han skal bare dø.
Han skyder det fra, tror jeg. Jeg tror, det er den. Hvor skyder han fra? Det er meget rart, ligesom at kunne se, hvor han skyder fra. Er I enige? Vi skal også lige have ham her op ned, så han kan skyde ham den anden. Han der går der, ham skal vi lige skyde. Nej, han vil gøre, hvor andet kan lige se ud af. Jeg tror, han er deroppe. Han er 100% deroppe. Nej, han er bygget her. Han er inde i den der bygning. Jeg kan se det på. Jeg ser på hans ansigt. Han er inde i den der bygning. Så jeg ved ikke, at jeg ser hans ansigt. Jeg er synisk. Han er inde i den der bygning. Nej. Hvorfor har han så bygget heroppe? Det giver ingen mening. Giver det mening? Nej. Så. Jeg håber, I kan se over det. Virkelig håber. Tror I godt, vi kan vinde det her solo game? Det tror jeg godt. Eller, vi kan bare prøve. Jeg tror ikke, vi kan vinde det. Men vi kan prøve at vinde det. Undskyld, jeg laver det, der lyder. Det bare har noget at slippe med her. Der er nogen, der er døde herovre. Missiler imod min tank. Please væk. Hvis der kommer en til missil, så går jeg også ud i min tank. Det er simpelthen et recruit at være inde. Skal så ikke lige smadre tanken? Så. Ja tak. Tak for hjælpen med at smadre tanken. Så er der ikke andre, der tager den skyde mig. Det tænker jeg lige gør. Oh, shit! Ah, vi kom på nummer 6! Ej, det var også en virkelig god plads. Næsten. Vi gør det ingen anden dag. Det er fint nok. Det kan ske jo. Så hun var også god. Jeg var tæt på, men... Så det var bare, ej, det ikke. Hvad? Nå, skriv lige nu igen. Ej, ikke skriv med en kommentar. Det er bare lige nu. Men selvfølgelig gør det skrive en kommentar. Jeg ved ikke, jeg siger bare, at jeg skal skrive meget kommentar. Nå, I vil se mine forskellige skins, og det må jeg også gerne. Nogle af de her skins fik jeg fra Battlepasset. Det der skin fik jeg fra Battlepasset. Og det der skin. Og det der. De fire øverste fik jeg fra Battlepasset. Dem der har selv købt den her item shop, de tre øverste. Og så kan du se min backlinks. Der har jeg dem her. Jeg har ikke rigtig nogen back på. Jeg synes ikke der var nogen der passer så meget rigtigt til min kylling. Så jeg vil gerne have backlink til kylling. Så kan du købe den. Men nu har jeg kun 50 V-Bucks. Så har vi dem her. Forskellige nogen, og den der har jeg fået valgpladser, det er også med den der, og den der vidste også, den der, og den der har jeg selv købt, og den der har jeg, eller ja, jeg kan ikke huske, hvor jeg fik den fra faktisk. Den der har jeg fået valgpladser, det er også med den der, og den der har jeg ikke fået, men det er den, eller også har jeg købt den her drage i Ademshjem. Så har jeg de her gliders. Den der har jeg fået fra Bellepasset. Det kan jeg heller ikke huske med de andre, jeg har. Ja. Så har vi guns. Så har vi alle de forskellige nogle til guns. Lige nu bruger jeg det her hacking mode. Det kan jeg jo meget godt lide. Så ja. Så har vi alle de her bagsider. Det bruger jeg ikke rigtig. Og så har vi de her. Den bruger jeg slet ikke. Så, og så er det her V-Box logo. Så, ja. Åh, men I skal selvfølgelig ikke... Nu har vi spillet i 24 minutter, men altså... Hvem har sagt, at Fortnite... De ikke kan tillade, at vi tager et game til. Det er der ingen, der har sagt, så... Hvem siger til, at vi tager et squats game med andre? Altså, skal vi se nu? Med andre spillere. Så vi spiller med andre, der kan hjælpe. Det er også lidt bedre, er det ikke? Jo, lad os prøve det. Sætter lige, så jeg kan se måske lidt bedre. Måske, hvis jeg kunne se mine hænder. Sådan. Yes. Så.
kan også tage et andet skin på, hvis vi vil have det. Men det gør vi ikke nu. Det er lige meget. Men vi vinder online. Ja. Og det her er min ballestar, som er mit guld og alt sådan noget, der er der. Så skal vi lige tilbage. Så pæs i gang. Så, det burde det. Ja, så tjekker vi lige hvad og squats. Nej, det er du har ikke sikker på. Godt, I kan se ordentligt, tænker jeg her. Så min mate, der hedder Alex Simon. Hej, Alex Simon. Men ja, jeg tænker lige, vi slår det der fra. Ej, det gør vi sgu ikke lige meget. Men ja. Han har crown, og nej. To crowns. Lad os se mine crowns. Jeg har 3 crowns. Så jeg vil gerne have 100 crowns, hvis den der bare har 1000. Det synes jeg er sejst. Lad os lande, hvor han lander. Så man ligesom har lidt mere sikkerhed sammen med ham. Så jeg tror, han vil have os til at lande med Danny Burger. Lad os se. Ja, han lavede det. Elixir. Hvor skal vi lande med Danny Burger, kan jeg se. Fyre er lavet derhen mod. 400 meter. Okay, nu vil han have os til at lande der, men så lander vi jo bare der. Det er da okay. Og har en quest her. Nej, men der er faktisk nogle OP guns. Jeg tror, der lander andre her. Men jeg tror ikke, der lander så mange andre. Så det er okay, er det ikke? Åh. Nu er det jo sådan, at jeg ikke kan nakke nogen. Så det er okay. Så er det bare den der. Åh, vi fik en shield. Kan ikke lide det, bolig, byg, syv, det er syvbygning. Så syvbyg, man kan ikke bygge. Der står syvbygning for. Så. Ikke bygge. Altså, vi har kunnet bygge før, men altså, jeg er ikke den bedste til at bygge. Jeg kan godt, men lad os lige hjælpe os til med her. Alex, Simon, som han hedder. Jeg ved godt, det er dårlig stil, det her. Men det bliver altså godt til her. Jeg hjælper ham sgu. Kan du stoppe? Kan du stoppe, betyder det. Hvad er så meget en god gun? Okay, hvad fuck? Undskyld, jeg sagde fuck, ja. Det er bare blevet en vane nogle gange. Nej, den skal lade. Når lige vil ikke ramme. Det er trash. Det er easy det her. Jeg skal really pick Asian bot. Hvor er bunden henne? Kravler den? Nej, det kan man faktisk ikke. Og jeg synes, det er virkelig fedt, at de er wet. De kommer tilbage. Wet dog, eller hvad det hedder. Og det der kommer bare frem på min skærm nogle gange. Det her. Fint op. Jeg håber, det er okay. Er det en sniper, vi kan se der? Vi vil gerne købe nogle smule. Åh, en lille sniper. Det er til fornemt. Jeg er så tilfreds med den lille sniper. Altså. Og du er nu derinde til mig. Så jeg lige skal tage din del af mine missioner. Den der. Godt, det var nummer 2, og så skal vi finde den sidste anden. Jeg ved ikke, om der også er Danny Burger. Lad os lige prøve at se, om det er der, der ligger her. Jeg tror ikke, det er den. Vi må hellere her lige at tage mig chest. Vi skal huske at holde os tæt på vores mate.
Det er så smart, at man ødelægger det, der er nede under chesten, så falder alle ting for chesten også. Så det er jo meget smart. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Ej, det håber jeg virkelig. Ellers er det meget, så det er jo lige den her ud, der er bedre. Spam med SMG kan man virkelig spamme med, og spamme det, når man skyder virkelig hurtigt. Så ja. Vi har spillet i en halv time nu. Ikke så meget, hva'? Tal jer børn, der ser med. I kan sige til jeres forældre derhjemme. Mor og far, det er okay. Vi må godt spille, det er okay. Når man spiller Fortnite, så må man spille så meget man vil. I kan bare sige, at det siger jeg, at jeg har nu givet lov til at spille så meget Fortnite igen. Men husk lige at spørge jeres forældre først. Mor var det, jeg tror flash, jeg ved ikke hvorfor det gør. Ej, Alex Simon, min ven, havde ikke. Og brugte lige et topflash, så det var en ting. Han kan få den her gang. Hvor er den? Ja, derovre. Alex Simon, værsgo. Værsgo. Skilt til dig. Bam. Værsgo, Alex Simon. En god teammate. Vi er på en top 57. Okay, der mistede lige 3 players. 4. Skal vi ikke tage den her tank? Okay, ude. Der var en, der joined en party. Det skal jeg bare ignorere. Det er lige meget. Så han kan alligevel ikke køre os. Nej, men jeg tror ikke. Nå, det er også lige meget. Han lift igen. Tak. Eller ikke tak, undskyld. Hvad vil de have gang med en video? Så de der Red, de der Guns, de der MK7, S7, jeg gider ikke engang læse, jeg er ikke i skole nu. Jeg er ikke i skole nu. Og jeg vil have den her. Er der topklasses nu? Nå, ej, Alex Simon er blevet skadet. Åh oh, nej. Kom heller hen til. Alex Simon, der er topflashes her. Og der er en medkit, hvis du vil have den. Jeg må skyde dig på. Vi smager lige alt det her. Bare lige så godt. Der er flere topflashes her, der kan få fuld synt. Nå, men det gider jeg ikke her. Det er bare okay. Undskyld, jeg lavede lidt af det. Okay, vi tager bare den her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, når han lige smager den. Oh my god, så vil vi også have fulds. Der er ikke andre, der skal tage den der by. Så. Værsgo, en lille gave for mig til jer. Let me. Og vi har healing her nummer 5. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan, at man kan spray på sig, så det er, at man får en liv. Det giver 5 liv, hver gang man sprayer på sig. Så nu går vi hen og går efter den nye zone. Vi skal den der på. Vi har også en lille sniper, den er ret god. Så vi har noget godt loot. Godt loot. Bam, skal vi lige dreje den her vej. Åh shit, jeg bliver skudt efter, hvem skyder. Okay, så er det nu. Vi har et Doggymon. Og I må også lige skrive ned i kommentarer, hvis det er videoen, vi spiller på mus. Keybox, Playstation, Xbox, eller Nintendo, eller hvad er det? Hvad er det ellers? Er det ikke. Der er han! Han er der! Skal vi ikke nakke ham? Altså, vi har okay liv, så det kan vi blive godt. Hvad sker der for mit æge? Det er noget lort, det her. Det er godt, vi lige ramte ham der. Det er godt lige at gå væk.
Tak skal du have. Din tokisplads. Hvad laver jeg? Ham der, nej, han skyder min teammate. Det fik han ikke lov til. Så laver vi lige, når det altid godt har noget at skyde. Selv tak, teammate. Åh oh, nej, det er en anden, der skyder mig. Okay, han kan bare gå væk, han kan. Hvor er han, hvor er han? Vi har 2 kills. Hvor mange kills skal vi have? Vi går altså lige en lille skridt væk. Og så lige tager vi healing, for det tror jeg, han går væk. Prøv at se, det var det her, man kunne bruge til. Det lige viser jeg. Nu har vi bare et spørgsmål. Please. Doggy 1-2 mini. Ja, vi har altså ikke lige lyd på. Jo, jeg har lige. Men top 30, det er noget lort, det er noget lort. Ja, det er ikke noget lort, vi er på top 30, det var noget lort, jeg tror, jeg bliver skudt med. Men nu healer vi lige. Synes I, jeg er god til Fortnite? Det må jeg gerne lige skrive noget i kommentaren. Og det har jeg sagt 2 gange nu. Ah, fed dans, Alex Simon. Oh shit, Alex Simon. Han er død. Okay, vi nakker ham lige ham der. Og så healer vi Alex Simon. Hvor er Alex Simon? Han er der. Man kan ikke bygge sig, det er altså sådan her, jeg gør. Og det bliver vi nødt til at skynde os, inden solen kommer. Den kommer nu, men fuck det, vi skal bare skynde os. Undskyld, jeg siger fuck igen. Ja tak. Det er egentlig meget godt, det ligger sådan her. Så har vi fuld hjul. Alex Simon, vent på mig. Jeg har lige healet dig. Okay. Har den også fuldt, så må den her også fuldt. Nej. Vi har 4 kills. Okay, der er simpelthen lige en, der er blevet skudt af Alex Simon. Alex Simon, han er sgu god. Han er verdens bedste teammate, han er. Ej, ikke verdens bedste teammate. Han er en god teammate. Ikke også, Alex Simon? Ja, det er du, Alex Simon. Nu har vi i hvert fald næsten fuldt. Det er sådan noget, vi så får vi fuldt filt. Det er altså vigtigt at få fuldt filt. Og så har vi fuldt af det her om lidt. Jeg er også god til at overleve, hvis jeg selv skal sige det. Ej, vi er på top 17 nu. Og de dør hurtigt flere sådan i dag, synes jeg. Jeg har også 4 kills. Eller jeg har 4 kills. Alex Simon har 1, hvis tror jeg. Jeg blev også lige skudt efter, og jeg ved ikke, hvad det var, der skudt efter mig. Men vi tager altså lige her. Vi skal passe på med at stå for meget stille, hvis man ikke bliver snipet. Det kan snipe virkelig godt, når man står stille, så rammer vi præcist. Og det vil vi helst ikke have, det gør. Altså lige nu. Nej. Alex Simon, help me! Okay, vi døde. Lad os lige se, om han ikke tager vores reboot card. Vi kan bare se noget imens. Alex Simon. Nej, han blev dræbt. Det er simpelthen også okay. Come again, Alex Simon. Good. GG. Godt game. Og vi returner lige til lobby. Ja. Det var så hyggeligt at lave en Fortnite video med jer i dag. Så like og subscribe, hvis I godt kan lide min kanal. Hej hej.